Og hvis ikke han er derude, så er han ikke rart at flyve på. Vi kan en anden tid for. Nej. Jo. Han kunne også bare lige at åbne, ikke? Og så kigge ind og tage den. Ja, Mere løfte. Og prøv at tænke lidt derude. Ja, så skal du løfte lidt mere. Lidt op og ned. Højre vingen løfte lidt. Prøv at lidt mere. Og tænke lige ud. Sådan. Og lidt op og ned. Nej. Ja, det er godt. Albert? Ja. Ude trække. Ja. 100 km. Nej, går der flere tavle? Ja. Bilka. Nok det var gave. Jeg regner med at være meget hurtigt tilbage igen. Ja, det vil jeg da håbe. Kom så rundt der. Altså for fotograf. Det er det.
Til at gå op bagefter med mig. Så. Det kommer ind på, hvor mange gange. Det var meget lige så. Ja. Nu kan du sige til Niels, han får en chance mere. Han behøver ikke at få keramik den gang. Han får en chance mere. Men er det kun den her, han får? Nej, han får en mere. Indtil mod den her. Så er det slut. Du har ham deroppe, Alban. Skal vi tage ham? Ja, skal vi ikke. Vi starter. Spillet starter. Flaps. Check closed. virker det egentlig ikke deromme bag.
lige på den der, det er ikke skide godt.
her altså ikke på den markvand, den ikke går op. Godt. Han lå lidt længere østpå før. Østpå. Ja.
blev godt. Det er godt, tror jeg. Ja, jeg tror jeg. Skal jeg lave kanaler? Ja, så skal jeg have også godt med. Så skal jeg nok holde Ja. Nu skal vi lige have solen i øjnene. Nej, det skal det ikke.
ud af æsken. Ser videre. Nej, Kan vi lade det store øjeblik være nu? Jeg hopper lige over her. Med det største startantal, de fleste timer og de fleste kilometer, vi nogensinde har fløjet på den plads her. Og det er muligt at blive svæveflyvning herudefra. Vi har haft masser af flyvninger, og det er det hele det cirkus her går ud på. Det er svæveflyvning, og det er dejligt. For at det kan ske, er der altså en hel masse arbejde, der skal udføres. Blandt andet i løbet af vinteren. Alt skal efterses og klargøres. Mange af os ved jo, at det er også lige ved at være sket nu igen. Nogle af os kan sige, at de har klaret det for os. Der er også nogen, som kan sige, at de igen i år har brugt en masse tid og lagt et meget stort arbejde i klubben for at få alt gjort klart. Det er lykkedes igen i år. Alt er næsten klart. Og jeg siger atter en gang tak til disse prægtige mennesker, for at vi kan komme ud og flyve. Vores flyveplads har vi alle sammen ved mange uger. Og vi kan se på pladsen, at de andre de har været her. Det må vi nok se at få rettet lidt op på. Det bliver meget svært at lave en fed landing herude i øjeblikket. Men med lidt river og lidt skovle, så får vi en ud igen i år. Og så vil jeg bare ønske, at vi kan få en dejlig sommer og en flyvesæson med stor aktivitet og så med meget høj sikkerhed. Flyvesikkerheden skal helt i top. Skal vi ikke udbringe et leve for svæveflyvning? En længe leve! Wow! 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 Og så når vi kommer op i klubhuset, så ved jeg, at kantinemanden han har en lille forfriskning til os. Velkommen alle sammen. Jeg må hellere skynde mig at køre. Ole han siger både bliver til ret, når man har lagt. Kom om med dig, du kan. Olsøn. Kommer, jeg klarer det der. Søde. Det er måske at blive stødt. Du driller ikke sådan. Nej. Så venter også, så fast kan nok. Ja. Der er blevet lavet kop. Vil det ikke være stedet? Er det det? Nu synes jeg, at du er gammel rækkevæld. Ja, Rikke. Nu skal jeg tage klart i ham. Jeg har 3 maskiner med det. Langen han sagde, at det var der hjemme og gav op på det.
Kaserner stillet til rådighed, og i dagens anledning fik flere deres luftdåb i et svævefly. Du skal sådan op og prøve at flyve for første gang i et svævefly? Ja, det er rigtigt. Det er korrekt. Men jeg har stor lyst til at... Ja, man er lidt spændt jo, men jeg håber, at det går godt. Nu er der jo mange andre end mig, der har været op før, jo, så, og det går jo fantastisk. De er jo fantastisk dygtige til at lande, kan jeg se. Det vil sige, du er nabo til pladsen her? Ja, jeg bor lige tættest ved herhen. Og har set dem gå op og lande? Og... Ja, lige siden de startede herude, har jeg været jævnlig over og kigge en tur herovre. Og så vil du prøve det også nu? Ja, nu skal det være. Jamen, jeg snakker med dig, når du kommer ned igen og ja, har fandt det ud. Det er i orden. Det var en af flyvepladsens naboer, der her talte om sine forventninger til en tur med et svævefly. Og min kollega Henning Nielsen fik også lyst til at prøve. Vil det sige, at jeg skal sidde foran? Ja. Kan jeg styre den? Nej, Du kan også styre den forfra. Men det skal jeg ikke gøre, vel? Det skal du ikke gøre, nej. Du skal være instruktør, du sidder bagved. Hvorfor vil du ikke sidde foran? Fordi du ser mest forfra. Det er fint. Tak skal du have. Jeg prøver. Nå, jamen det er godt. Men er det ikke også det, der kilder mest i maven? Nej, det er ordentligt. Nu skal vi se, den her båndoptager skal vi have med. Sådan. Ja, der er jo ikke meget pladser, hva'? Så kan det bare glide ned. Så glider vi ned. Ja. Så skal vi have... Hvis du tager den 5-10 kilo, så hjælp det. Ja, det kan godt være, det er det, der er galt. Bliver der ikke sådan overvægt foran nu, tror I? Nej. Så skal vi spænde godt fast. Her der har du en højdemåler. Ja. Den er i meter. 100 meter, 200 meter, 300 meter. Det er en fartmåler her. Ja. Kilometer i timen. Op til 200. Og så har vi et variometer herovre. Du kan se, hvor meget du stiger og synker per sekund. Og det er også meter. 1 meter, 2 meter. Og det er et lidt finere elvariometer herovre. Mm. Vil du have slået elvariometer til, Karl? Nej. Og så kan man se, at man lægger vandret, eller... Nej, det kan man ikke. Det er bare et altså det her... kompas, det deroppe, ikke også? Man kan se heroppe, ja, det er kompas. kompas. Det er spritkompas, ikke? Og her kan du se, om han flyver rent. Mhm. Så kuglen skal helst ligge i midten, jo. Ja, vel. Så er nogenlunde. Når først vi er kommet op. Ja. Ja, vel. Så gør vi klar til start. Put over. Og det vil sige, at vi bliver trukket op, altså af en stor wire, der... Ja, 200 hestekræfter. Ja, den er sat ud i spidsen nu, så. Den sidder derude, ja. Den sidder derude. Overkontrol. 3 luftbremser. Ja, der er jo et helt drivhus hernede, når der er lukket. Og... Højdemåler nu. Radio er så sat til. Ja, seler har du på flyveplads. Vi giver signal til tipholderen, at han må signalere til radiomanden, at vi vil gerne trækkes op i luften. Og så om det, så lyder det nogle mægtige brag, når alle de vejer slår på det, inden vi kører. Og nu kan jeg se, den strammes an. Ja. Så er det lige før den er trådt. Og så kører vi. Så trækker vi. Og så går det stærkt. Ja, det er jo meget skønt. Nej, jeg må nok sige, at det kilder en lille smule i maven, og så går den meget lodret op. Og nu kan jeg se ned over skovene og andre små kaserne. Ja, man ligger næsten helt tilbage, ligesom i en tandlægestue. Og jeg kan se, at vi er oppe i en, ja, vi er sådan lidt 200 meters højde. Og så slap det, og så bliver der fred og ro her. 250. Ja, det er skønt, og så svæver vi altså bare stille og roligt. Vi drejer rundt og kigger lidt på pladsen. Nu kan du se ned på pladsen til venstre der. Ja, der er flot heroppe. Ja. Og der er jo ikke meget larm. Nej, det er ikke så galt. Vi kan vel nok lige snakke sammen og høre hinanden. Ja. Det kan vi sagtens, det kan vi sagtens. Vi flyver rundt heroppe af 80 stykker på. Jeg tror, der var lidt samik herhenne. Der lå en måge, men der var ikke noget alligevel. Det retter lidt op og prøve herhen igen. Det vil sige, det er noget, du skal køre lede efter? Ja, det er noget, vi leder efter samtidig, hvis vi får øje på en anden fugl, der ligger i fred. Nej, der var ikke rigtig noget. Der har du hele kaserneområdet og Næstevejen dernede under det. Ikke? Ja, det ser kønt ud heroppe fra alle de grønne marker med de gule rapsmarker. Ja. Og langt ud over Storebælt kan man jo også se nu. Ja, det kan man. Korsør Nord ligger dernede. Ja.
Og man kan se helt til Næstved. Ja. Men under de her omstændigheder, hvor længe kan vi holde os svævende sådan? 4, 5, 6 minutter. Hvis ikke vi finder noget opadgående luftfrem, og det så det ikke meget ud til, at vi var heldige her. Vi flyver lidt ind over pladsen igen. Det var ligesom om den løfter lidt herinde. Men hver gang vi så drejer rundt, så falder man gerne ud af det igen. Boblerne skal have en vis størrelse, for man kan ligge i dem jo, ikke? De skal være godt 100 meter i diameter. Der har der spillet stående nede i den ende der. Den røde vogn der. Ja. Men jeg kan se, at vi kører, eller vi flyver med en 80 km i timen, godt og vel op til 90, og vi er et par 100 meter op. Det ligger der på en 80 stykker. Det ligger og kredser rundt her, fordi der er en lille smule luft her. Så kan vi lige så godt udnytte det til et par minutter mere i luften, ikke? Ja, det er jo ikke meget højde, vi taber. Vi holder de 200 meter cirka. Stadigvæk knap 200 meter på. Og det der med 80 km i timen op til 90, det mærker man jo slet ikke, synes jeg. Nej, det er jo vores hastighed igennem luften jo. Uanset hvordan vinden blæser ved jorden. Så flyver vi jo altid en vis hastighed for, at vingerne kan give opdrift, jo ikke? Nå, den vil ikke mere. Vi må forberede os på landingen. Vi går ind over, og vi går på medvind, som det hedder. Og så kommer vi lidt ned i sidevinden, så vidt jeg ser. Ja, vi kommer ned i læsen af pladsen og passerer det. Det er i 1.500 meter. Nu kan jeg se, nu begynder det sådan at gå forholdsvis stærkt, men det er dig selv, der sørger for, at vi kommer ned her. Ja, det er fordi, vi kommer nærmere jorden. Det synes, det går stærkt. Det er kun fordi, vi har reference nede på jorden nu. Og vi er nede i godt 100 meter. Vi går ind på tværbenet. Trækker nogle flaps ud på vingerne. Og det vil sige, det er bremserne, du sætter på nu? Ja, det er flaps. Det er nogen, der får os til at flyve langsommere og synke lidt mere. Så drejer vi ind og trækker luftbremserne ud også. Og så går det dernede i noget landingsfælde, som er det gule derude. Og så sidder de hernede under os og drikker sig et glas øl, og vi går, synes jeg, med meget stærk fart lige ned mod det grønne her, men og så kommer selve udfladningen af det. Flader vi henover, og så er det lige før vi tager jorden, det gør vi nu, og det er mindst lige så mere end de store rulfly. Der er slet ingen ubehageligheder her, selvom det er på en hård, lidt jordmark. Tak skal du have. Det klarer det meget fint. Nå, hvordan var det så? Alle tiders oplevelse. Det var det ikke? Jo, simpelthen godt. Det var fantastisk. Hvordan havde du det, da den sådan gik op? Ja, det suser lidt i mellemgulvet, vil jeg nok sige, men det var nu ikke så slemt. Man skal bare lade være at tænke på det, og så bare kigge sig omkring, og så se det hele lidt for oven. Simpelthen altid oplevelse. Du kunne sidde og kigge ned på alle os andre, og det hvor du bor og så videre. Ja, jeg kunne se det. Jeg kan se, at jeg trænger til at få malet mit tag på carporten. Det var jeg ikke klar over. Det var altid. Det var bare en synd, ikke den var en halv time længere turen. Ja, det går jo stærkt. Ja, det går fantastisk stærkt. Det er det, man accelererer. Ja. Der kan man altså godt mærke, at det kilder lidt, men det var ikke ret længe. Så er det simpelthen altid. Men det kan være, at det ikke er første eller det er ikke sidste gang, du er oppe at flyve. Det er i hvert fald ikke sidste gang. Det er helt sikkert. Altså en stor oplevelse både for Henning Nielsen og for de andre, der prøvede at svæveflyve ved Slagelse i weekenden. Om lidt har vi en samtale med flyveklubbens formand om sporten i at flyve langt, længe og ikke mindst højt. Henning Nielsen talte med klubbens formand, da den officielle del af indvielsen var overstået. Frank, hvad betyder det for jer, at I nu har fået sådan en mere fast plads, hvor I kan drive jeres sport? Ja, det betyder, at vi får meget mere samling på klubben, og vi får mulighed for at give de unge mennesker en mulighed for at komme herud, jo ikke? Og de kan som sagt cykle herud, og det ligger jo tæt på Slagelse. Ja, for I er jo en gammel klub, men I har aldrig haft jeres egen plads. Nej, vi er 19 år gamle, jo ikke? Og vi har jo altid vi har lejet os ind hister her, jo ikke? Og som sagt, så startede vi herude på Charlottendal for de der 19 år siden. Har fløjet 13 år ved Lille Frederikslund. Og så har vi gæstefløjet 3 år over ved vores naboklub i Slaglille. Nu siger du klubliv. Det gælder det ikke bare om at komme op og flyve her? Det er ikke det, der deprimerer? Man siger, at noget med 90% eller 95%, det er arbejde, der ligger udenfor. Altså vedligeholdelse af flyet og flyene og klubliv og det kørende materiel. Det skal også vedligeholdes. Så på den måde, det er så selve flyvningen, det er ikke det, der man får mest ud af. Altså selvfølgelig er det en stor glæde at flyve, men der er også en stor glæde ved klublivet. Og
ved kammeratskabet. Nu skal I sådan til at være på egne vinger, han har sagt. Det betyder vel også, at I godt kan få plads til flere medlemmer? Helt rigtigt, ja. Vi kalkulerer med, at vi kan tage mellem 15 og 20 medlemmer her per år. Og der regner jeg med elever, som skal skoles op til solo og certifikat. Så inden for et par år der, så skulle vi nok være en 40-50 medlemmer i klubben. Men der skal noget materiel til at kan drive en klub, og det er jo ikke sådan de helt små udgifter. Helt klart, det koster penge, men nu det materiel, vi har i øjeblikket, det er godt nok gammelt meget af det, men det er meget vedligeholdt, og det er betalt alt sammen. Så derfor så er det billigt at være medlem her. Det koster ca. 1.500 kroner om året. Så på den måde der, så kan man ikke sige, at hvis man sammenligner med folk, som ryger, så er det her en billig sport og meget, meget sundere. Altså 1.500 om året, det er for at være medlem og for at bruge materialet? Okay, alt efter hvor meget man flyver, hvor ihærdig man er. Altså vi siger normalt mellem 1.500 og 2.000 kroner til 2.500. Det kan man drive sporten for. Nu er jo at flyve og komme op og se det helt ovenfra, men der er jo altså også sporten i det, om at flyve langt og højt og længe og så videre. Helt klart. Sporten i det er jo at flyve nogle opgaver. Det vil sige, at vi på forhånd fastlægger nogle vendepunkter i landskabet. Det kan være en kirke, det kan være en jernbanestation, som vi så flyver ud og vender og fotograferer samtidig. Og de der punkter, som på forhånd er fastlagt, dem skal man så besøge, eller forsøge at komme ud til jo, og fotografere. Ligeledes så skal man forsøge at komme hurtigst rundt på opgaven, og komme hurtigst hjem igen, uden at satse for meget, så man lander ud i landskabet. Ikke? Og tit hører man jo, at folk de kalder sådan en landing med et svævefly for en nødlanding. Men det er meget forkert, for det hedder faktisk en udelanding. Det vil sige, man går bare ned, når ikke der er højde længere? Man finder en mark i cirka 600 meters højde, der finder man en egnet mark og kigger den ud, og så lander man der. Man kigger på vimpler, på flag, for at finde, hvor vinden kommer fra. Og højspændingsledninger og hvad der er. Helt klart, det kan man også se, ja. Og så lander man stille og roligt. Men så er der det der med at holde sig svævende så længe som muligt. Og, hvor længe har du været op og hængt op sådan? Jeg har fløjet 5,5 timer som det maksimale. Altså man har nogle diplomer, man kan få, og man regner altså med 5 timer. Længere tid flyver man faktisk ikke som sådan. Man får ikke mere for at flyve længere. Men 5 timer, det er delt med også lang tid at hænge det op. Ja, det hænder. Man skal jo på potten jo. Men der er også mange, der har måttet lande og ikke har fået sit sølvsæ, som det hedder, fordi de skulle ned. Ikke fordi der ikke var termik nok, men fordi man simpelthen kunne ikke holde sig længere. Helt klart, ja. Men det der med termik, nu fløj vi rundt op og ledte efter en måge, og simpelthen ikke der var en, der havde fundet ud af det, men det var ikke rigtig noget i dag. Det er ikke sådan en af de gode dage til det. Nej, i dag luften har været lidt for varm. Der var en lille smule termik, og jeg fløj også cirka 20 minutter. Og helt rigtigt, vi kiggede efter en måge og fløj over til den, og der var også lidt termik derovre. De dage, hvor det er rigtig godt, det er der, hvor der er sådan blomkålskyer, som vi kalder dem, og kold luft, altså relativt kold luft i forhold til solindstrålingen. Og det giver altså mægtig god termik. Op til en 3 meter per sekund stig i boblerne der. Og det var formanden for Slagelse Svæveflyveklub, Frank Hansen, der fortalte om problemer i forbindelse med højderekorder.